Jeg hedder Helene Bak Rasmussen, og jeg er 17. Og jeg går på Esben Kloster Landbrugsskole her i Viborg. Jeg har gået her i 5 måneder, og det er grundforløbet, jeg går på. Jeg fik ideen, fordi at jeg godt kan lide dyr. Og hvis du skal være dyrepasser eller sådan noget, så tager det lang tid, og du skal som regel langt væk for at blive det. Og så vil jeg også gerne være dyrlæge, og hvis du så bliver agrarøkonom her, så forkorter det uddannelsen som dyrlæge. Vi har mange forskellige fag her på skolen. Først og fremmest skal vi lære noget om planter selvfølgelig, og om de forskellige dyr. Her har vi så kun om kvæg og svin, det er det, jeg synes, der er mest aktuelt her på skolen. Og så har vi maskiner, og så har vi teknik og sådan noget. Jeg har mødt fordomme nogle steder, ikke her på skolen, fordi der er mange piger rundt omkring. Der er også på første hovedforløb, som næsten er færdig med at være landmand. Der er også piger, og det er mest inden for kvæg, at de synes, at det er drengen, der skal gøre det. Fordi at svin, det er lidt mere sådan, at passe små svin og sådan noget, det er lidt mere sådan, at nogle piger får sådan en moderinstinkt over for dem, og så lever de faktisk bedre. Teknik kan måske være lidt problem i starten, fordi man er ikke så teknisk til det der traktor og det der, men det vender man så hurtigt til, synes jeg. Det kan godt ske, at det ligner meget drengefag, der er mange drenge, men de er slet ikke så slemme, når man kommer op. Så det kommer nok lidt derfra, at man mest får de samme interesser. Af god råd til andre kan jeg sige, at hvis de overvejer det, så skal de bare komme afsted. Det er en sjov skole, og det, altså, jeg har kun prøvet at være her selvfølgelig, men jeg synes, det er et sjovt fag. Jeg synes, at hvis man ønsker det og godt kan lide dyr, så skal man komme i gang, og så få det gjort.